Vi er lige ved at filme lidt, fordi nu har vi lige bestilt en Uber for at se, hvordan deres service er. Nej, det er ikke. Så han kommer nu, så han skal bare lige tro, at vi filmer alt det her. Til at lægge op her, ikke? Vi har ses med dig. Så, ja, men det er det. Det er meget passende antal. Hvad er det for en, der kommer? Jamen, det skulle være en, jeg tror det er ham der. Eller også er det den gamle spand, der kommer der. Men vi tager lige et view her over de vogne, der er mødt op i dag. Og så bare for sjov har vi jo bestilt en Uber, som vi venter på. Og se, hvor god deres service er. Men jeg tror, han er kommet. Og... er det ham dernede? Så må vi kigge på ham. Og det er meget rart, vi har bestilt ham uden at fortælle destination, så det er en fornem måde at samkøre på. Stakkels mand. Hvad? Stakkels mand. Nå, så kommer John også. Så er vi sgu 11. Det ved du ikke? Jamen, det er jo en samkørselstjeneste, så du må vide, hvor vi skal hen. Nej, prøv lige at så du ved jo, hvor vi skal hen. Nej, du skal køre med dig der, hvor vi skal hen. Så hvor skal vi hen? Så du ved ikke, hvor vi skal hen. Så det er en samkørselstjeneste. Jo, men så ved du, så skal han køre med dig, hvor vi skal hen. Så hvor skal vi hen? Hvor skal du have været hen? Ja. Og så er jeg på Gammel Kongevej. Så får jeg besked. Ja, men kan Jo, du se, jeg er på Gammel Kongevej. Så får jeg besked. Min bestilling sagde Og jeg kører fra jeg skulle til Sydhavnen. Hvad siger du? Sagde min bestilling, jeg skulle til Sydhavnen? Nej, det skulle jeg ikke. Nå, okay, jamen jeg skulle den anden vej. Men jeg kan Så er bare det sende ikke dig af, så kan jeg bare køre. Så er det ikke samkørsel. Jamen, så må du hellere annullere ham, Jack, når han ikke skal din vej, jo. Har der annulleret?